Nej, hallo. Der er ingen adgang for uvedkommende her. Og der... Hallo, prøv lige... Men kom længere med. Jamen, så prøv lige at stoppe her. Prøv lige at stoppe her. Vi skal lige ud. Jamen, så bare stoppe her. Så kom, sluk benet. Jeg gider ikke ud med at passe. Vi skal bare lige interviewe den der bus. Det skal vi. Så skal interviewe den bus. Har du stået der længe? Er du rask? Hallo? Øj, det kommer ind løbende! Så skal vi komme afsted. Kør for helvede! Kør! Ej, jeg vil godt hjem nu. Det var alligevel utroligt. Jeg kan tage sandbunken lige der. Du skal ned her. Ja, det ved jeg. Penge og forslag.